Skål, gutter. Skål, skål. Hej alle sammen, og velkommen til 14. afsnit i vores podcast Fyraften. I dag, der sidder vi og smager på en Albani IPA, Indian Pale Ale. Smager den godt, gutter, synes I? Jeg synes, den er rigtig god. Meget speciel. Ja, ja, meget. Den har en meget... der står faktisk her, den bitre side af det milde Fyn, brygget i Danmark, Albani i... Hvorfor står der så Brugget India på? Hvad? Hvorfor står der så India på? Ja, den skulle da fra Indien, er den, ikke? Det er en... Jeg er fra Jylland. Jeg tror, det er, hvad hedder det... der er mange, der hedder India Pale Ale, skulle jeg mene. Nå, er det ikke en slags okay. Jeg forstår, det er det, IPA står for, skulle det næsten være. Men alle sammen, velkommen til det der afsnit Fyraften. I dag præsenteret af Nico Jones, Kulle og Oscar. Hej Oscar. Hej. Velkommen til. Tusind tak. Dejligt at have dig med. Vil du ikke starte med at præsentere dig? Hvad så? Intro først. Hvad er det, vi laver? Hvad er Fyraften? Ja. Nå, jeg er klar. Jeg skal introducere ham. Fyraften er jo... Hej alle sammen, velkommen til podcasten Fyraften. I dag 14. afsnit. Hold op. I dag sidder vi her med Nico Jones, Kulle og Oscar. Hej Oscar, velkommen til. Hej, tusind tak. Podcasten Fyraften er netop, podcasten Fyraften handler netop om iværksætteri med et ungdommeligt perspektiv, fordi at vi er unge mennesker, som sidder og laver den her, og fordi at vi har gang i nogle forskellige ting, som er iværksætteri, og som vi prøver at etablere. Vi er alle sammen i sådan en etableringsfase, hvor vi prøver at ligesom at finde vejen til det, vi kalder en succes, eller en, hvad kan man sige, en, jeg ved det ikke, hjælp mig. Det er et godt, Kulle, succes, tak, det er tak. Et godt ord. Ja. Og på næste afsnit. Hvad siger du? Fik vi lige en lille cliffhanger der. Nå, ja, vi har, ja. Ja, næste afsnit handler om succes. Er det bussturen, nice. Der får dig sådan fyret rundt? Jamen, altså, jeg har jo siddet i den længste bustur i dag, 3,5 timer, og der var forsinkelser, og alt var møje. Og så da jeg så endelig kom til København, så var der, så tog jeg med en forkert bus og stod af et forkert sted, og hvad hedder det, min telefon døde, så jeg blev nødt til at spørge efter en, om hun ville ringe efter en taxa for mig, men så skulle hun på en anden bus, og så det endelig kaos. Men så tændte jeg min telefon igen, og så fandt jeg det rigtige bus der på stedet, og nu ender jeg her. Og så det går nok. Ja, nu er jeg her. Oscar. Det er, inden vi starter, ikke også, det er lidt sjovt, hvis man, jeg ved ikke, man kan se på kameraet, men bagved også kan man se over en anden lejlighed. Ja. De sidder og spiser. Det er godt. Ja, okay, så kigger der mærke på os, når vi laver podcast. Så må vi ikke en flyer eller noget. Hvad siger du? Har vi præsenteret noget øl? Jamen, har vi ikke lige gjort det? Jo, det synes jeg. Ja. Og vi har jo en gæst med i dag. Jeg synes, at han skal præsentere sig selv. Mester Oscar. Han er ikke så vant til kamera og opmærksomhed, selvom man burde tro det. Han er en flot fyr. Oscar, præsenterer dig selv. Tak. Ja, jeg hedder Oscar. Hvordan skal jeg præsentere mig selv? Ligesom sådan folk, altså bare fra du blev født, til du sidder her nu. Okay. Skal vi... Jeg har haft en hård barn, der er sindssygt hård. Måske vi skal starte med at snakke om ugens forløb, eller skal vi præsentere Oscar først? Ja, lad os præsentere Oscar først. Okay. Ja, okay. Jeg hedder Oscar Emil Hauritz Lindhardt Kvist Petersen. Ja, langt navn. Ja, det er ret langt navn. Fedt. Jeg er også blevet lord. Hvad? Jeg blev lord. Fortæl lige den historie. Ja, det er meget sjovt. Det var, vi sad mig og min far juleaften og var meget, meget fulde. Og så havde jeg jo set, at alle de største, du ved, Lord Voldemort. Det er klart. Lord of the Rings. Mm. Du ved, det helt store. Du ved, ikke? Så tænkte jeg, at jeg skal være en del af den der klub. Ja. Så jeg sagde sådan der, okay, jeg vil virkelig gerne prøve at være lord. Og så sagde min far sådan der, det er noget, man kan købe sig til. Og så tænkte jeg, okay, super. Og så gik vi ind, mens vi var mega fulde, og købte lord-titler. Hold da kæft. Til os selv. Så jeg har et kæmpe bevis, som du kan se bagefter. Det hænger på mig. Det vil meget gerne se. Meget gerne se. Det er løgn. Ja, jeg har et lord-bevis. Så vi har lord også. Hvad kostede det? Hvad kostede det? Du kan faktisk... Det svinger meget. Jeg tror, min far gav 1200 for det. Eller, men du kan komme helt op i år. Det er også alt efter, hvor meget jord du ejer i Skotland. Så du kan faktisk ikke så meget. Du må faktisk sætte lord foran dit navn. Jeg skal faktisk. Jeg har skrevet under på, at jeg vil bruge det i alt. Ja, jeg prøvede sådan set faktisk, vi skulle i byen, og så havde vi hvad skal man sige, reserveret et bord. Ja. Og så ringede jeg ind og bedte om, at der skulle stå lord
Oscar Emil Howard, som den her Chris Petersen. Og det synes han var useriøst, og så havde jeg en længere diskussion med ham omkring, hvorvidt at der skulle stå Lord, ja, det, eller ej. Og, det er også dårligt, altså. Men det endte med, at han sagde, at jeg selv kunne få lov at skrive Lord foran. Okay. Wow. Det gjorde jeg så ikke. Men det, inden vi fortsætter, Oscar, du bliver så sætte lidt længere selv på mikrofonen. Okay. Jeg ved godt, du kan vant til den. Det er god nok lyd. Jeg er ikke vant til det. Det er fint. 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 Jeg stopper med at bruge mig. Jeg kan godt gå til dig på. Hvad hedder det? Nu snakker vi lidt om Lord, men hvad ellers? Hvad ellers? Hvad har du ellers beskæftiget dig med? Ja, det var ikke. Nej, det var bare det. Udover Lord-titlet, hvad ellers? Lige prøv at forklare, hvor vi kender hinanden fra. Ja, vi kender hinanden fra folkeskolen, undtagen Kulle og jeg. Kulle har jeg lært at kende gennem Jonas. Det er vel noget YouTube. Det er mig, der har de fede venner. Hvad? Hvad sagde du? Så var det mig, der har de fede venner? Ja. Så jeg skriver bare til mig, hvor jeg kan finde. Og du bor her jo også, jo. Kan man sige. Ja, jeg bor her sådan set sammen med Jonas i den her lejlighed. Det ved jeg, det har han jo nok ikke fortalt mig. Det er ham, der lytter med og kigger på, når vi optager en gang imellem. Ja, præcis. Vi sidder med en bajer i hjørnet eller sådan noget. Ja, præcis. Så det er hyggeligt hver gang. Det er rigtig hyggeligt. Så vi kender hinanden fra folkeskolen, Nicolas, Jonas og jeg. Og ja. Også et gym. Vi går på gym i sammen i, hvad? Vi har da gået på gym sammen i halvandet år. Et år, men jeg så ikke så meget til dig. Jeg ved ikke, hvad du lavede. Dig og Peter, I var altid... Du hang ud med de super seje fede venner, andre venner. Ja, der havde jeg det faktisk ikke særlig... Du var også taber i klassen, var det ikke også? Jo. Nej, jeg var bare, jeg synes ikke rigtigt, at ligesom jeg hørte til-agtigt, så jeg skiftede til København på Niels Brock, og det blev jeg rigtig glad for. Fedt. Så ellers, spørgsmålet er måske, hvorfor er du med i fyraften? Ja, hvis vi nu skal vinke det lidt ind på... Det vil jeg gerne vinde med. Nå, okay. Vi venter med karriere. Og bygger en stemning og lige så stille, jo. Ja, vi skal lige finde ind i det. Nu er jeg allerede, jeg er kun det stadie, hvor jeg skal finde ud af, hvor tæt jeg skal stå på mikrofonen, så... Så hvis vi bare lige får bygget billedet af dig op helt, du er så blevet, hvornår blev du student? Det ved jeg ikke, det var sommer, og... Det var sommer, du var fuld, i hvert fald. Det var stivt, men det var godt vejr. Ja, fedt. Så. Jeg gjorde det et år efter dig. Ja, et år efter mig, ja. Så jeg har sabbatår i snart et år, ikke? Så i virkeligheden, så skulle jeg starte på studie her til sommer, men har valgt at leve livet. Som du har ikke råd til at bo her, hvis du går på studiet. Ah, nej, overhovedet ikke. Eller jo, det kunne man nok godt, hvis man solgte rigtig mange stoffer ved siden af. Men ellers, altså, så kunne du nok godt lige lidt rundt, tænker jeg. Ja, det er klart. Selvfølgelig. Ja. Men fed introduktion, Oscar. Ja. Lord, Oscar. Det var jo ikke så bred. Altså, jeg kom jo egentlig kun ind på... Jamen, det er også helt fint, fordi vi sætter dig lige på pause en gang. Også gå på efterskole. Snakker alt for meget, det er fedt nok. Vi kommer ind på, hvorfor vi har dig med lidt senere. Men først vil jeg gerne have, at vi lige snakker om, hvad vi har lavet. Ja. Lige holde den røde tråd her. Hvad har vi lavet den sidste uge? Jeg har den lige på hjernen, nemlig. Fordi sidste afsnit snakkede vi om en Lego-video, vi skulle have produceret. Endnu der. Og det gik sindssygt godt. Det var det var faktisk lidt en udfordring, fordi det var lav produktionstid. Det var en optagelsesdag på cirka 3 timer og en klippedag på max 8 timer. Og den video havde reach på 160.000 visninger. Wow. Så det er sgu fedt. Så man nice skal hylde den gode historie og det gode budskab. Det er det, der fungerer på de sociale medier. Og videoen blev også, det var rigtig sådan chef table-agtig formateret, altså sådan stilen var rigtig chef table-agtig med en lang, hvad hedder det, vocal, eller hvad sådan noget, long focus, hvad hedder sådan noget. Og på dansk. Det var sådan noget, altså linsen var meget lang, ikke, og sådan en god, fed bokeh i baggrunden, og altså det var meget flot at se på. Det bliver teknisk, ja, må du forklare mig. Du altså, meget visuelt. Normale altså, mennesker har nok sagt, det er flot at se på. Jamen altså det er også det fede ved at arbejde hos DR, det er jo, vi har nogle forskellige ting, vi laver hver gang, og så hver gang jeg prøver at udfordre mig selv i forhold til genrerne. Og den gang tænkte jeg, det kunne være fedt, fordi Lego, det er jo sådan små ting med mange detaljer. Og jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis man prøvede at lave... Altså det første, jeg tænkte Lego, at vi skulle lave noget med en person, der bygger Lego i hele sit liv. Det var sådan en chef table, hvis nogen har set det. Det var det der meget close-up, og det der virkelig meget dybde i baggrunden, altså dybde i billedet, ikke? At man kan se, der virkelig bare... Altså når man... Så vi brugte et objektiv, der hedder 85, men f1,3. Den kan være meget åben, så er der også meget med baggrundslør i baggrunden, og det hedder bokeh. Og I har også set den, drenge. Synes I ikke, den er fed? Meget fed. Jo, og jeg kan godt følge det, du siger der. Jeg ville aldrig kunne forstå det, hvis jeg ikke havde set videoen. Men det forstår jeg godt nu. Ja.
Det er sådan en rigtig meget, dejlig sådan good feeling historie. Ja, og det var, og det var meget, det var det meget imponeret over. Så det, det har vi klaret rigtig godt. Eller jeg har klaret det rigtig godt. Fedt. Men altså det er jo stadig under It's Yours. Ja. For det er jo mig der producerer. Kompetencer kan man sige. Fordi det er jo dig der står bag i værket. Ja. Så det er jo It's Yours. Samtidig It's Yours kompetencer. Så det er det vi har lavet. Og så skal vi, har vi filmet, eller har jeg filmet igen. Vi var, det var ret lang tid hos DR lige her, fordi vi har en masse forskellige projekter vi skulle have gang med at lave færdigt. Fordi de vil gerne have at der kunne, de vil prøve at minimalisere produktionstiden, og så se hvor meget man kan skyde, altså skyde på nettet inden for en vis tid. Så vi har både lavet en Lego video, og vi er i gang med at lave en cosplay video om to cosplayers. Og i morgen skal vi ud og optage. Ikke i morgen. Jo, det er i morgen. Vi skal optage lørdag i morgen. En Arke, FIFAs verdensbedste FIFA-spiller, åbenbart. Og fortælle en historie om gamemiljøet, fordi de gerne vil gå ind i kulturen om gaming. Så det er sådan det vi arbejder med lige nu. Fedt. Cool. Og så i fremtiden, efter de her tre videoer er lavet færdig og produceret færdig, så skal vi så i gang med vores sådan et jordprojekt, der hvor Kulde også ender over. Ja. Produktion, ikke? Og det er Kulde ikke lige nu, fordi han er ikke Nej, og i hvert fald kun apropos DR, så har jeg fået DR kort. Wow, yeah, yeah, så yeah, hvis der nogen vil have nogle morgenfester eller sådan noget, så fedt, mand. Det glæder vi os til. Skål på det. Skål, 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 skål. Jeg synes den smager rigtig, rigtig dejligt. Den bare her, den er rigtig god. Så kan vi jo sige vi har det kan jeg i hvert fald nævne, at vi har fået et kontakt til en kunde vi engang havde i starten. Vi skulle have lavet et sådan her biografspot for, som ikke blev til noget alligevel. Og han har så kontaktet mig og sagt, at han faktisk har et reklamebureau også. Og han kom lige til at tænke på os den anden dag, og han ville gerne have et møde op på benene. Mm. Så det bliver nok en gang næste uge. Så det bliver meget spændende at høre hvad. Ja, også fordi vi har slet ikke regnet med, at han nogensinde ville være indhaver i en reklamebureau. Nej, overhovedet ikke. Og grafiker. Han ejer fordi en restaurant, ikke? Ja, fordi det vi skulle lave, det var fra en restaurant, han også ejer. Så det var bare sådan meget mærkeligt lige pludselig at høre fra ham. Vi har ikke hørt fra ham i flere måneder, så lige høre. Det bliver spændende at høre i næste uge, hvad det er, han har at sige. Så har du betalt momsen, ikke? Hvor meget du kommer ind med den her måde? Ja, så vil vi indberette moms. Det gjorde jeg en dag inden. Det var faktisk lidt tilfældigt, jeg optagede det, at vi skulle indberette moms. Det var faktisk fordi, at den revisor, vi er ved at få koblet til, han skrev til mig sådan der, husk nu om for at indberette moms, og sådan, nå ja. Mere var det? Ej, jo, jeg har da nok optaget det, hvis det var. Men ja, der sker der ikke noget. Jeg fik indberettet den og betalt den, og det var meget det er faktisk rekordhøj moms, tror jeg. Vi har ikke betalt så meget det, moms. Det er også det, der er, jeg kan huske, når Balder Mathias klarer. Nej, men ej, vi har betalt næsten 22.000 i moms. Ja, og det er også, der var en af vores lyttere, der havde skrevet, han gerne ville have tal på tingene. Ja, jeg kan huske, så det får var, du det. Balder Mathias. Men, ja. men det er ret nok, at han altså, er ret i, at vi måske skal være mere op, altså sådan, up to date med, hvad for nogle tal vi indlejer med. Ja, det, og det er kvartal fra hvad? Fra september til december, eller hvad? Nej, det er fra oktober til december i 2017, ikke? Ja. Og der har vi altså købsmoms op mod salgsmoms. Der har vi så skulle betale næsten 22.000 i moms. Ja. Jeg har også siddet med de der jeg fik også lige pludselig fik jeg tre mails fra skat på mine tre CVR-numre. Ja. Hvor der stod alle tre steder. Det er nu tid til at indberette og betale moms. Hvorfor får jeg ikke dem? Det ved jeg ikke. Får du sådan en mail? Du får andet visa nu, hånden kæft. Den får du også på et eller andet sted. Jeg tror du får. Hvornår har du fået den? 4-5 dage. Måske har du fået den, Jørgen. Ja, jeg har fået den. Hvorfor får jeg simpelthen? Fuck det. For helvede, mand. Jeg har ikke haft overskud til det. Nå. Ja, jeg har kigget på den ting, det ved den ikke godt. Okay. Men altså, du står helt selv for det, der hedder moms og sådan noget. Ja. Ja. Lige for at få det helt på plads, hvad er revisorens rolle i Djur så? Jamen, det er han til at starte med at gøre. Jeg skal faktisk sende nogle, jeg skal sende alle transaktionerne fra 2017 til ham her i morgen. Ja. Så han kan kigge det hele igennem, fordi at lige nu der stemmer vores bankkonto stemmer ikke med det, der er inde i regnskabsprogrammet. Nej. Så jeg har lavet en eller anden fejl et sted. Det er ikke noget, der betyder noget, nej. Men det er meget fedt lige at få stemt overens, ikke? Så ja. Han skal lige tjekke alle bilagene igennem til at starte med, og så skal han hjælpe os med noget skat, som jeg også har nævnt før. Ja. Hvad er det for noget skat? Jeg ved det ikke engang. Nej, men det er jo det overskydende opsparing også. Ja. Eller? Opsparet overskud. Ja. Ja. Meget gerne. Men, så det går også ud af min løn på den måde. Ja. Så ja, det ser vi på. Men Kulde, hvad har du lavet?
Jeg har ikke lavet så meget faktisk. Jeg har siddet meget, meget tungt med alt, hvad der hedder regnskab. Jeg har været så dum at udskyde pisset. Altså lige nu, der kører mit regnskab faktisk på per halvår, så jeg indberetter moms hvert halvår. Det ved jeg ikke, om I gør også. Hvordan kan du det? Nej, vi gør det hvert kvartal. Det ved jeg ikke. Jeg fik lige pludselig en melding om, at jeg lige pludselig skulle begynde at indberette halvårligt, i stedet for kvartalmæssigt. Det har jeg altid været vant til også. Nå. Jamen, jeg tror, det er noget med, at du har eksisteret i et år eller noget. Ja, andet. Det tror jeg også. Jeg kan ikke huske det. Nej. Men i hvert fald så har jeg siddet med bogføring af... Det var ikke til 3 måneders bilag på hver til hver nummer eller sådan noget. Ja. Så det var rimelig tungt at sidde med. Jeg sad hele vejen. Jeg var i Tyskland med mine forældre for at hente de her bajer her, blandt andet. Også fordi vi skal holde noget 25 års jubilæumsfest for min fader. Mm. Så var lige derhen, så brugte jeg hele turen derhen og hele turen hjem på et af de der CVR-nummer, hvor jeg skulle registrere bilag, og det var tungt. Det er virkelig, virkelig tungt. Ja, og man trækker tænder ud. Det er sådan noget, hvis man sidder med det bare et par timer, så føles det, som om man har siddet den hele arbejdsdag med et eller andet. Ja. Føler det. Men kunne man ikke på principielt, Nico, koble ham, revisoren, op til kulde også, sådan som tredjepart? Jo, det ville bare være dyrere jo. Ja, så bliver det dyrere, men så kan det være, man får noget sådan en tilbudsrabat, eller sådan noget samlerabat eller sådan noget. Jo. Jeg kan faktisk, når man tænker på, at det faktisk er røvsygt, så synes jeg faktisk, det er meget hyggeligt også på samme tid, fordi at man... Jeg synes, det er meget chilleren det der med, at man... Fordi jeg har jo igennem de sidste 2-3 år lært mig selv at gøre det. Så jeg synes, det er meget fedt at bringe det til virkelighed, og så se, at sådan bekræfte mig selv i, jamen, du kan faktisk godt finde ud af det her, og så kører det lidt derudad. Men det giver også et overblik over, hvad for nogle penge, man egentlig bruger i virksomheden, og hvad for nogle penge, man tjener, fordi... Ja. Hvis man havde overlevet det hele til ens revisor, så ville man jo aldrig rigtig have et indblik i det. Nej, men altså, så laver du bare pengekode, udskriv bong, og så sender du den afsted, og så tænker du ikke rigtig så meget over, hvad du bruger pengene på, tænker jeg heller ikke. Ja. Så det giver et godt indblik i også sådan økonomimæssigt i virksomheden. Ja. Ellers så har jeg lige brugt et par dage i sommerhus med mine gode kammerater fra Jylland af, og det var skide hyggeligt. Det var et sted, der hed Stavning, tæt på Skjern i Midtjylland, Midt-Vestjylland-agtigt, hvor en af mine kammerater havde et sommerhus, og så brugte vi lige et par dage der for at afkoble. Jeg har ikke som sådan holdt noget, der hedder vinterferie, så det var egentlig rart nok lige at få et par dage derhen i ro og mag for at drikke nogle øl og nogle flasker vin. Ja, for det gjorde du vel. Ja, det gjorde jeg vel. Ja, det gjorde jeg netop. Det var skide hyggeligt. Meget, meget behageligt lige at... Altså sommerhus, ideen med sommerhus, synes jeg er ret genialt. Der er mange, der bruger det til at arbejde helt vildt meget. Nu har jeg ikke selv et sommerhus, eller min familie har aldrig haft et sommerhus. Så jeg nyder godt af mine venner, som har det, som vi tager op i en gang imellem. Det var skide hyggeligt. Super. Ja. Men hvis vi skal komme tilbage til dig, Oscar. Oscar? Fordi der var sådan en grund... Hvad har Oscar lavet? Jamen, det kan vi også lige spørge om. Hvad har du lavet i den her uge, Oscar? Jeg har ikke lavet så meget andet, end jeg er ansat i et flyselskab. Er det dig, der flyver? Nej, heldigvis. Okay. Jeg tror, jeg ikke har været så tryg ved, faktisk. Jeg vil ikke flyve, når man er stiv hele tiden, jo. Ham, der landede på Hudson, forlod han eller hvad? Det er rigtigt. Og der er i hvert fald gået et eller andet galt, ja. Bare var han stiv? Nej, det var han ikke. Han landede også. Det var men nej, jeg blev ansat i noget, der hedder World Ticket. En meget stor virksomhed, hvor at jeg faktisk egentlig bare tager mig af returneringer. Og ja, og det er nemmere at sige, det et flyselskab, fordi den rigtige forklaring, det er, at de laver alt muligt IT-systemer og... alt muligt development, og ja, så det er nemmere bare at sige, det er flysel. De udlejer privat fly i Roskilde Lufthavn. Okay, men så. Det er fuldtid, du har fået der, ikke? Jo, ja. så min uge består faktisk ikke rigtigt af, altså min hverdag består ikke rigtigt af andet end det. Nej. Jeg kommer bare hjem, spiser, går i bad, går i seng. Ja, det er dejligt, sådan, det er simpelt til stedværelse, eller er det ikke det? Jo. Er det ikke meget dejligt? Det er også kedeligt længe, vil jeg sige. Ja, okay. Altså. Sådan er alt fuldtid. Man bliver meget rastløs i hvert fald. Hvordan har du på et kontor hele tiden? Hvordan har du fået det arbejde? Det er en af mine... Gjorde jeg noget? Det er en af mine fars forretningspartner, ja. Som egentlig ville hjælpe mig med at finde job, og så endte det med, at han faktisk havde brug for hjælp inden der, hvor han sidder som CFO.
Og så blev jeg ansat der, og så var det egentlig på prøve i en 2 ugers tid. Og så endte jeg med at få det fuldtid. Okay. Så nu er jeg ansat der. Fedt, mand. Og det gør jeg så, at Jonas og jeg, vi stadig er her. Så det, det er meget godt. Ja, ja, det er altid noget, jo. Men altså, grunden til, at vi jo så har taget vores gode ven Oscar med, han er jo ikke bare, det er jo ikke bare en af vores venner, vi lige har headhunted, det er jo, han er nøje udvalgt jo. Ja. Det er fordi Oscar, han har også haft en virksomhed. Hvornår startede du den cirka? Det gjorde jeg, i det jeg blev fyldt 18 faktisk, fordi at jeg forsøgte faktisk at få CVR-nummer, inden jeg blev 18, men blev afvist, og så ventede jeg til at fylde 18, og så åbnede jeg en virksomhed, der hedder Essentials. Ja, skal jeg komme mere ind på det? Eller? Jeg kunne godt tænke mig lige at gribe det der med CVR-nummer, inden man er 18. Hvordan gjorde du det? Fordi det har jeg nemlig også selv været ude i. Det er noget, du skal ansøge om, ja. Og så skal du have forældres samtykke. Klart. Og du har nu forældre, vel? Jo, men de gav ikke samtykke, faktisk. Det gjorde de ikke? Nej, det gjorde de ikke. Så var der, det var derfor, den ikke blev godkendt, så? Nej, nej, jeg sendte den ind. Jamen var det ikke, sagde du ikke, jeg kan godt huske, du har fortalt. Sagde du ikke, den ikke blev godkendt? Altså, det skal vi nok ikke komme for meget ind på. Jo, hvad? Jamen, har du ikke fortalt dem det? Har du aldrig fortalt dem det? Nej, det er ikke lige meget nu. Det er jo lige... Er det ikke en meget god historie? Ej, det tror jeg ikke, man. Ej, også jo. Okay, vi stopper den der, og så kan jeg så sige, at hvis man er under 18, så skal man have tilladelse fra... Skal jeg have 2 underskrifter. Mor og far. Mor og far. Ja, og det nogle gange kan være, at man ikke får dem, og så kan man trylle lidt måske. Det er det, du er inde på. Ja. Er du bare til at snyde os? Nej, men jeg er jo meget kreativ, som man siger. Det kan godt at være kreativ. Så har vi ikke sagt noget. Jamen, så lad os holde den der, fordi han er ikke helt uden af den. Nej, det skal være. Det er sgu en god historie også. Så. Ja, men grunden til, at jeg tager dig med, det er jo netop fordi, at din virksomhed gik jo ikke helt, som du havde håbet på. Nej. Ej, det håber jeg ikke var planen. Det og jeg kunne nemlig godt tænke mig at lave et emne, der hedder det, at ligesom at fejle, og så komme op på hesten igen, og komme i gang med noget. Okay. Og hvis du lige skal prøve at fortælle lidt om, hvorfor, eller lad os lige først og fremmest høre, hvad lavede din virksomhed? Den solgte eksklusive og luksuriøse, hvad skal man sige, tilbehør til folk, der går i jakkesæt, dybest set. Ja, ja. Og hvor har du fået den inspiration fra? Den fik jeg hold da. Det må jeg sgu. Ja, nu vil det være med at sidde og se YouTube-videoer, mens vi eller Facebook-videoer. Ja, jeg fik egentlig inspirationen, da jeg slog op med min daværende kæreste. Og så tænkte jeg, nu har vi ikke rigtig så meget at lave, og jeg manglede lidt sådan der at finde mig selv, og hvor jeg gerne ville se mig selv. Og jeg har altid haft en iværksætterdrøm. Og så arbejdede jeg som model, hvilket jeg sådan set stadig gør. Og så tænker jeg alle derude, det kan man ikke se. men ja, så, og så fandt jeg på, at hvad min lille passion var, det var sådan set tøj, men jeg følte, der var mindre lager faktisk i at sælge tilbehør til det. Ja. Og så skulle det være meget eksklusivt og meget luksuriøst. Så det var egentlig planen, at der ikke skulle være så meget salg. Altså det skulle ikke være så ofte, så der ikke var lige så meget arbejde i det, og man kunne koncentrere sig mere om alle de mere vigtige ting, som jeg så det. Sådan, så der var større afkast på hver vare, du ligesom sendte afsted. Ja. Det var egentlig planen. Så derfor så købte jeg nogle meget, meget dyre varer. Og hvor mange penge brugte du på? Du var jo kun... Skal vi snakke om, hvor du fik de penge fra? Ja, du var kun lige fyldt 18, jo, kan man sige. Altså, hvor havde du penge fra til at købe varer ind? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål, for man kan sige, min børneopsparing, den brugte jeg jo i byen. Hvad? Jeg troede, du brugte børneopsparing på det der. Nej, den brugte jeg på vodka juice på Dansebar i Roskilde. Så... Den historie, jeg har hørt. Ja, så lige hvor jeg har fået alle pengene fra... Eller så er det på en måde, hvor mange penge har du brugt på at starte en virksomhed? Hvad var startkapitalen? Det kom jo også lidt hen ad vejen, kan man sige, fordi jeg havde i hvert fald en masse penge. Jeg ved ikke, hvor de er kommet fra. Men i hvert fald, jeg brugte pengene på det, og så hen ad vejen, så du ved, skrabbede jeg bare penge sammen ved at arbejde rigtig meget. Men hvor mange penge, lad os lige trække snak tal, hvor mange penge tror du brugt? Lad os sige bare på indkøb af varer, ikke? Ja. Der er nok brugt 25.000. Ja. Hvor meget har du omsat for? På hele din virksomheds livstid? Du må gerne være ærlig. Det er et godt spørgsmål. Nej, fordi jeg du har ikke... Du solgte 2 ting? 3 ting?
Nej, jeg er inde med at faktisk kunne tabe 20.000. Så det så jeg egentlig som en præstation. Så du har omsat for 5.000 kroner? Nej, ja, det må jeg. Nej, jeg har solgt jo meget mere. Det var bare over så lang en periode, kan man sige. Så jeg ved det ikke, jeg har ikke 100% tal. Jeg kan undersøge det. Nej, det er også jeg har jo alt inde på Dineo, sådan set. Men altså, har du ligesom evalueret bagefter? Det er bare ikke så frisk lige nu. Hvorfor det gik galt, og hvad der gik galt? Ja, altså jeg tror den største fejl, det var nok forarbejdet ikke var grundigt nok. Ideen var jo egentlig lidt, at jeg synes, at der var ikke særlig mange forretningsmænd og sådan noget, der gik med slips og mange checkknapper, som man for eksempel ser meget i London. Der er det meget normalt, der er det jo dresscode over det hele, og du kan nærmest gå hjem fra arbejde, hvis ikke du har mange checkknapper på jo. Nogle steder, der går man meget op i det, og det synes jeg var synd, at man ikke havde det i Danmark, så jeg havde egentlig lidt en idé om, at man kunne få danske mænd til at gå mere i det. Hvilket faktisk er at indrømme, at der slet ikke er et marked for det, kan man sige. Som jeg ikke så dengang. Mm-hmm. Ja. Okay. Men det var det var måske egentlig bare din egen intuition, som gik ind og sagde, det her det må der være et marked for, i stedet for sådan at kigge på markedet. Jeg tror mere, jeg havde håbet på at skabe et marked. Ja. Hvilket er måske lidt dumdristigt set i bagspejlet, men... Det ved jeg ikke, altså det tror jeg egentlig faktisk, der er mange virksomheder, som har gjort. Altså hvis der ikke er et marked for noget, så skaber man et. Det er måske mere optimistisk. Måske ja, meget ja optimistisk, det er meget optimistisk. Og der er også, man må da sige, jeg havde gået på mod. Men ja, jeg fortryder da heller ikke, at jeg lavede det, men jeg fortryder, at jeg ikke lavede noget mere forarbejde. Men jeg kan huske, 100%. Det er forarbejdet, der har været den største ulempe, som man egentlig først opdager, når du har startet virksomheden, og du er i gang. Ja. Så ja. Det er der, du opdager, okay, det her skulle jeg måske have undersøgt, inden jeg startede. Så det er jo et meget godt råd at give videre, kan man sige. Rigtig, rigtig godt råd. Ja, altså noget jeg kan huske, det var, vi sad i Kongens Have, og du sådan, jeg ved ikke, hvordan vi kom frem til, jeg kan bare huske, at du sagde sådan, du havde noget, men du ville ikke fortælle mig det. Ja. Og så fik jeg det ud af det på tidspunkt, fordi vi drak noget eller sådan noget. Så ja, jeg siger jo alt. Ja, dårligt. Jeg kan huske, at vi drak sorte, hvad hedder det? Sorte, sådan guld Carlsberg. Carlsberg, sådan de sorte. Ja, de var ikke gode. Hvad? Nej, det var ikke særlig gode. Jeg kan huske, det kunne de sorte bajer og sådan noget. Så Carlsberg guld, eller ikke sådan noget? Jo, jeg tror, det er guld. Men de er helt sorte, de der dåser der. Pau. Og jeg kan huske, du fortalte mig det der, at du havde åbnet, eller var i gang med at åbne virksomheder, og du har snakket med folk fra Hugo Boss, og hvem har du da snakket med? Ja, jeg havde sådan set kontaktet, der var også mange, jeg ikke fik svar tilbage fra. Jeg havde brugt meget lang tid på at prøve at kontakte Tom Ford på det der var andet tidspunkt. Han var selvfølgelig rimelig ligeglad med mig, så hans kundeservice svarede mig engang. Så ja, han er en flink fyr, kan man så sige. Ellers noget af det. Men kan man så sige, altså på et eller andet tidspunkt, der erkendte du vel, at at det ligesom var et nederlag, kan man sige, eller på et eller andet tidspunkt erkendte du vel, at... Jeg vil sige, at sådan mere som dyr uddannelse. Ja, du erkendte, at det gik. Ja, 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 præcis. Ja, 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 100%. Hvordan håndterede du sådan det? Blev du trist, eller blev du... Nej, jeg vil sige, at der var mange undervejs, der havde sagt til mig, at måske skulle du stoppe, fordi der ligesom er... Altså, det kører ikke rundt på den måde, vel? Og jeg brugte jo alle mine penge på det. Okay, ikke alle, jeg var også i byen. Men jeg brugte rigtig meget tid på det, og rigtig mange kræfter, og det var egentlig min store passion. Men jeg tror, at, hvad skal man sige, på et eller andet tidspunkt, så det startede faktisk med, at jeg fandt ud af, at i 2017, der ville det begynde at koste mig endnu mere, på grund af, jeg kan ikke huske, hvad det fanden var, det er ikke så frisk lige nu, men der var en eller anden, hvad skal man sige, økonomisk grund, til at det ville blive endnu dyrere for mig. Og så tog jeg ligesom valget og sagde, jeg skulle til Sydkorea, og jeg havde brug for penge til at komme derhen, og det var en anden drøm, jeg havde haft i rigtig mange år. Ja, og så lukkede jeg det, og så sagde jeg, det var det. Men noget jeg kan være med at lægge mærke til, nok om det værelse, jeg skal have i lejligheden, så har du alle dine manchetknapper og slips hængende fra den virksomhed. Ja, ja, ja. Jeg har, nej, jo ikke alle. Jeg har jo, men jeg har også solgt noget. Men ja, det ved jeg godt, men altså, der ligger rigtig mange. Men jeg har restlæret inden på min værelse. Ja, du har restlæret. Men det er så sjovt at snakke om, må du gerne bruge det privat, når du har købt det over virksomheden? Eller skal du betale skatter det først, inden du får altså, det? Altså, man kan sige, når du lukker virksomheden, så skal du sådan set, jeg kan ikke huske, hvad det er, du skal betale, men du skal betale noget for at ligesom beholde det. Mm,
Du skal opgive dit restlager. Ja, præcis. Der er noget med det der. Værdien af dit lager eller sådan noget. Ja, så nu, har jeg, nu sidder jeg jo bare inde med en masse slips og mange checknar. Hvilket egentlig er helt udmærket, fordi altså, lad os sige, at jeg kun gik i joggingtøj, så jeg ikke så meget brugt det til, men ja, jeg går der også i tingene. Ja. Jeg kunne egentlig meget godt lide det der, du sagde tidligere med, at du ser det mest som en dyr uddannelse. Ja. Fordi at, som du ikke kan få nogen andre steder sådan set. Lige præcis. Mm. Og det tror jeg faktisk ikke, man, jeg synes ikke, at man som lytter her skal blive afskrækket af, at det faktisk kan gå den vej, fordi det går mange af gangene, hvis flere gange, end man skaber en succes, så skabes der jo et nederlag på en eller anden måde. Og det er bare sådan, der. Altså, det koster penge at starte noget, og hvis det ikke går, som man vil det, så er det bare sådan, der. Ja, jeg vil også sige, at de flestes fokus var egentlig på at tænke, hvor meget du har tabt på det, og hvor mange altså, de penge, du har brugt på et eller andet. Altså andet, ikke? Ja. Hvor jeg så det som om, at okay, men til gengæld har jeg også en grundviden, som I aldrig nogensinde kommer til at få, hvis ikke I tør at kaste jer ud sådan noget. Ja. Ja. Og der er jo mange, der snakker i 100 år om, at de skal være iværksætter, og de skal starte et eller andet, og de har den og så den idé, og finder måske ved 1000 idéer på en dag, men der er aldrig rigtig noget, der bliver til noget, fordi de får alle fingrene ud. Men noget, jeg kunne lide ved dig også, det var, at du sagde det ikke til nogen. Du gjorde det, og først da du faktisk annoncerede, så sagde du det til de nærmeste. Ja. Der er mange mennesker i den her verden, der åh, jeg har fået et svært nummer, skriver du på Facebook, lægger du op på Instagram, er sådan der ordentligt kiks omkring det. Ja. Praler egentlig, inden de har lavet noget. Ja, uden noget. Og det var egentlig, synes jeg, en meget fed måde at gøre det på. Altså, jeg er heller ikke vild med, altså, hvis man kigger på mine sociale medier, så er jeg jo ikke på nogen måde aktiv. Og det er også, fordi jeg har brugt mig ikke så meget om det der med at vise så meget. Jeg vil bare vise det, som træder. Altså, når jeg laver noget, og folk ser det, uden de ved, det er mig, der gør det. Det er meget federe, end jeg står og siger, prøv at se, jeg har lavet. Du vil hellere sådan lade dine evner snakke på en eller anden måde. Præcis. Ja. Ja. Men det er jo også det, der er sagt. Men altså, man kan sige, det er jo ikke gået, som jeg gerne vil have det. Nej, nej. Men noget, jeg synes, der kan spille, det jeg snakker om, det er, at du har lavet den her virksomhed på baggrund, at du er model. Og det er jo også en stor del af dit liv. Ja. Eller har været i hvert fald. Ja, modeling. I perioder. Ja. Perioder har skal vi prøve at snakke lidt om den karriere, måske? Jeg synes, vi skal snakke om den karriere, og jeg synes, vi skal starte helt fra, du bliver, hvad kan man sige, headhunted, eller helt fra, at du bliver opdaget. Scoutet. Scoutet, lad os lige snakke om det. Jo, det var faktisk ikke sammen med de to her, men vi havde Blå Mandag, kan jeg huske, og vi var i Tivoli. For det er klart, hvis vi havde været der på det tidspunkt, hvor hende... Ja, så havde vi opdaget jer, ikke? Så havde du aldrig kommet ind. Nej, ikke. Ja, så, og jeg står i en kø for at... Vi skulle opdatere et eller andet turkort. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det var åbenbart var kun en vis periode, så kunne man købe sig ind, og så kunne man være der resten af dagen. Og så kommer Bente Lundqvist fra Scoop Models i København hen til mig og siger til mig, at jeg har nogle rigtig gode features. Og jeg tænker bare, okay, der er noget galt her. Du er 14 år gammel. Ja, jeg er 14 år på det her tidspunkt. Og hun har en eller anden pige med, som jeg egentlig troede var datteren, så jeg synes, det var rigtig skummelt det hele faktisk. Og jeg får et visitkort, og jeg lægger det ned i lommen, og lige, du ved, lige hurtigt kigger på det, og hvad jeg tror, der står, der står Coop, hvilket, du ved, for min interesse, den bliver slet ikke altså, vækket af det der. Jeg tænker jo bare, det er jo de der amatørfotografer, eller ikke Coop, altså Coop. De har sikkert en okay løn, men jeg tænkte, det er ikke noget, jeg er interesseret i. Så jeg lagde i lommen og kom hen til nogle af pigerne fra klassen, som spurgte, hvem det var, jeg snakkede med, og så viste det sig, at det var noget, der hed Scoop Models, som jeg selvfølgelig ikke kendte til dengang. Så det var egentlig ikke planen. Og så gjorde jeg det egentlig bare for at prøve. Så jeg, okay, nu er der en mulighed, så må vi prøve at gribe den-agtigt. Jeg troede ikke på det. Jeg synes også, det var ret vildt. Ja, da du sagde til mig, at du har ringet Oscar et møde og sådan noget. Ja, tak. Tak. men hvis jeg forstår, at Oscar, han havde så stridthånd engang, og gik i store bukser, hipperbukser, og ikke skatet. Havde det? Ja, det havde du. Og store, hvad hedder sådan humorbukser, med de store striber, ned omkring fucking lårene, og store trøjer, og sådan, altså dit hår var sådan, du ved, ligesom... Det var dit ansigt, der... Det tror jeg, det var. Ja. Det var også, det sagde, at du havde gode features. Features. Hvad betyder det? Definitionen af det aner jeg ikke. Så jeg ved stadig ikke den dag i dag. Men det må være noget godt. Man kan sige, det udviklede sig så, og det har jo faktisk, kan man ikke sige, det eskalerede, da du tog dit valg om, var det sidste år, at holde dit sabbatår ved at prøve at udfordre den her branche lidt.
Nej, det startede egentlig med, at jeg tog... jeg synes, det kom også lidt i intervaller, alt efter hvad de søger og sådan noget i modbranchen. Men det kom egentlig, da jeg tog med min kæreste til Paris, og så tog jeg til en casting i noget, der hedder Premium Models i Paris, hvor jeg så fik det med det samme, og de spurgte, om jeg ville være med i modeugen. Og det fik jeg egentlig lidt sådan der, fik lidt nøje på, og tænkte sådan lidt, det ved jeg ikke rigtig, om det var for mig. Og sagde så ja, og gik mit første show i Paris. Og efter det var der rigtig meget sådan der, hvad skal man sige, henvendelser, som aldrig rigtig blev til noget, så der døde den lidt efter det faktisk. Og så gik årene, og jeg begyndte at tænke lidt, det er egentlig ikke rigtig noget for mig det her, nu har jeg prøvet det og sådan noget, men jeg følte ligesom, at jeg aldrig rigtig havde givet det 100% chance, fordi jeg har jo aldrig gået fuldtid, og jeg har altid haft skolen ved siden af, og takket nej til ting og sådan noget. Og jeg tænkte, jeg vil gerne lige, inden jeg lukkede det helt ned, så lige give det alt, hvad jeg havde, og så sige, nu går jeg all in for det her. Og så kunne man sige, så var det kapitel af ens liv. Så jeg besluttede mig for, ret tidligt faktisk, at jeg skulle til Asien. Jeg ville gerne til Tokyo. Og så gik der nogle år, og så da jeg var færdig med gymnasiet, så blev jeg enig med mig selv om, at nu gik op til bureauet og sagde, okay, hej, at nu er jeg klar til at gå fuldtid. Og så gik jeg fuldtid, og de sagde, hvad kunne du tænke dig at tage til Sydkorea, inden du tager til Tokyo? Og så tænkte jeg, ellers tak. Og jeg må faktisk indrømme, at jeg var faktisk ikke helt klar over, at Sydkorea ikke er det samme som Nordkorea på det her tid. Det er jeg faktisk ikke klar over. Jeg har ikke gået så meget op i historie og geografi eller noget som helst faktisk. Men du tog afsted? Jeg tog afsted. Jeg kom lidt tæt på. Ja, jeg tog afsted. Og det fortrød jeg stadig ikke. Ja, det fortrød du kommer ikke? Kommer jeg aldrig nogensinde til at fortrød. Jamen, jeg kan huske, også, du skrev en besked på vores drenggruppe, der var dernede, at du begyndte at bløde ud af ørerne, og du kunne ikke rigtig høre ting, og du følte dig svimmel, og troede egentlig, du skulle til at dø. Og der blev vi alle meget bekymret for dig. Hvad skete der i Sydkorea? Jeg fik jo meget indtryk, da jeg kom hjem af, at I troede, jeg havde været på stoffer. Ja, vi troede altid, du havde været på stoffer. Hvilket jeg ikke havde, og så kan man sige, det kan jeg jo så bekræfte ved, at du kan faktisk ikke rigtig få stoffer i Sydkorea. Så det, er jo, det bekræfter det jo nok. Han havde lige undersøgt det. Bare lige vidste. Det er al min viden åbenbart i Sydkorea. Nej, men livet, det var det mere for sådan at komme ind på, hvordan var livet som model i et miljø, hvor du kun skulle være model? Du var der nede for at være model. Ja, du var ikke nede for at holde ferie, du var ikke nede for at tjene penge sådan traditionelt. Du var nede for at gå shows og se, om du kunne få jobs dernede. Og det var jo ikke dig, der sendte dig selv ud. Det var jo et bureau, der troede på, at du kunne gå shows eller blive hyret til jobs dernede, som sendte dig ned. Altså, jeg var jo på kontrakt og var lovet egentlig penge fra start. Om jeg fik noget, altså arbejde eller ej, så ville jeg komme hjem med penge. Så det er jo allerede tegn på, at de troede på det. Og modellivet er faktisk virkelig opslidende. Sådan vil jeg se det, altså hvis du går fuldtid. Det er jo meget stoffer og druk og knip. Nej, der var jo ikke stoffer i Sydkorea. Nej, mix, men det er det alle de andre steder i verden, ikke? Jo, altså tager du til Paris eller Milano eller sådan noget der, så er de jo alle sammen helt væk. Men nu kan jeg godt tænke mig at komme ind på det der med, nu har vi snakket om den her karriere, du har haft, eller den du har prøvet at udfordre lidt. Men vi har snakket om det her nederlag, du har haft, ikke? Det kan man godt kalde det lidt. Et slags nederlag med virksomhed. Selvom du har lært utrolig meget af det. Jeg har mange navne. Men du er ligesom... Altså det er jo det afsnittet hedder, eller det er jo det, der var meningen med afsnittet, at lide et nederlag, og så prøve at komme op på hesten igen, fordi du er faktisk i gang med at udvikle noget nyt. Har du fortalt mig lidt om? Altså, ja. Jeg vil lige komme ind på, hvad det handler om på nuværende tidspunkt. Det kan vi godt, hvis jeg kommer hen igen på et andet tidspunkt, kunne vi godt snakke mere om det. Men jeg var jo i Sydkorea egentlig som en pause, også lidt for at være meget rastløs, så der skal ske nogle ting hele tiden. Jeg følte, mit liv havde været meget det samme med uddannelse og fest, og altså viste sig så, at Sydkorea, det var jo en kæmpe fest. Men også hvis man skal gribe fat i det, Jonas egentlig spurgte om, så er det druk hver dag. Altså du ringede til mig, jeg kan huske, at du ringede til mig klokken 4 om morgenen, sådan på en tirsdag. Og var helt væk. Og jeg var sådan der, bro, jeg skal op i morgen arbejde. Og du var bare sådan, jeg skal lige nu, der var du ikke med ud og sådan noget. Altså jeg havde ikke, og det er overhovedet ikke, altså overdrivet noget som helst, jeg havde ikke et eneste job
dernede, hvor jeg ikke sad med tømmermænd eller var bagstiv. Så man er fuld 24-7. Men det er jo ikke kun dig, det er jo sådan med alle. Ja, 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 det er jo ikke mig, og det kommer til at lyde som om, okay, han er sådan en drankermodel, men det var alle mine kolleger. Ja. Der, og selv dem, der kommer, sådan en 14-årig dreng, der rejser derhen, og han er lige blevet model og alt sådan noget, han rører også ind i det. Altså, han bliver bare taget ind i verden, og begynder at ryge, og drikke sig kampstiv alle dage, og så... Men det er jo, du bliver det bare opslugt i det. Altså det må jo være et eller andet behov for at flygte fra et eller andet, som er meget anstrengende, tænker jeg. Jo, og så det er nok også for de tingene, især i Sydkorea, der var det meget tilgængeligt. Altså vi havde privat chauffør, og blev lukket ind på, du ved, alle klubber. Ja. Og hver aften var der bord og flasker, der bare stod og ventede på en. Ja. Så det, man bliver meget fristet, og man vil ikke rigtig gå glip af noget. Mm. Og, nej, det er jo det, og altså, modellivet er lidt kedeligt faktisk, ja, altså ja, synes jeg. Og så tænker man, okay, så kan jeg ligge herhjemme og glo ud i luften, eller jeg kan tage derud og så få tømt i flasker indenfor. Var det ikke også dernede, du fik inspiration til at starte? Jo, her, præcis. Det var det, helt bestemt. Det ser jeg også nok som den hvad skal man sige, jeg ved ikke lige, hvordan man skal forklare det her, men hvis man vil have nye idéer og sådan noget, så hjælper det ikke at køre i de samme baner og, du ved, stå op om morgenen, tage i skole eller på arbejde og alt sådan noget her. Det får du ikke noget inspiration af, fordi du ved, du tager den samme bus hver morgen med de samme mennesker og møder de samme mennesker og snakker med de samme mennesker. Du møder måske en ny person en gang imellem, og det bliver meget det samme, så du får ikke rigtig inspiration, og du kommer ikke rigtig på en genial idé nogensinde. Men det at tage ud og rejse og mærke sig selv og møde nogle andre kulturer og noget andet mad, noget andet at drikke, ja, andre måder at gøre tingene på ude i verden, især hvis du rejser et sted hen som for eksempel Sydkorea eller bare generelt Asien, ja, hvor det er meget fjernt fra det herhjemme, så kommer det helt naturligt til en, at man får en masse gode idéer. Ja. Så da jeg kom hjem, så ringede jeg til en gammel sparringspartner, jeg havde under dengang jeg havde Lessentials, så man kan sige, på den måde, så har det jo også skabt et kæmpe fundament. Og det vidste jeg også dengang jeg lugtede. Eller lugtede. Jeg lugtede virkelig meget dengang. Dengang jeg lukkede licenset, så vidste jeg også godt, at det er et springbræt til noget endnu større næste gang. Og ikke at næste gang det bliver en succes, men så bliver det et springbræt til noget endnu større. Og en eller anden dag, så skal det sgu nok lykkes. Det er meget min mentalitet. Og det er fint nok at have pauser gennem ens liv, eller have nogle perioder, hvor man ikke laver andet end at feste, og ikke rigtig lave noget med sit liv. Men på et eller andet tidspunkt, så rammer man. Så skyder man papegøjen, ikke? Jo. Ja. Så du har simpelthen fået... altså, jeg synes godt, du kan fortælle, at du har fået en investor med, ikke? Jo, det har jeg. Jeg ringede til min gamle sparringspartner, som meget, meget vis mand. Var fra dag 1 100% med på ideen. Og synes, det var helt genialt. Og ville gerne investere penge i det. Og vi er ikke rigtig på nuværende tidspunkt 100% klar over, hvad det egentlig kommer til at... Altså, hvad den her investering indebærer. Fordi vi ved ikke rigtig, hvor meget vi kommer op på, men han er egentlig rimelig frisk på at smide de penge, der skal til, for at det bliver stort. Hvad er de penge? Det er jo egentlig næsten ubegrænset. Han er... Men du må have en millionær. Du må have en eller anden idé om, hvor mange penge skal jeg bruge for... Kører det igennem til første? Ikke på nuværende tidspunkt. Det er også derfor, at jeg ikke rigtig sådan vil komme for meget ind på det. Vi er stadig ved, hvad skal man sige, idéfasen. Vi er slet ikke ude, hvor vi har noget mellem hænderne eller noget. Og det kommer højst sandsynligt til at starte som et pilotprojekt. Altså med, at man laver nogle test og nogle undersøgelser og laver alt det, jeg egentlig ikke lavede med licenses, alt forarbejdet. Mm. Så det skal vi i gang med her over sommeren. Og har deadlines til faktisk hver måned. Så vi har korrespondance. Fedt, man. Tit. Så jeg laver noget ved siden af, selvom jeg bruger min tid på det der nye job, så yeah. Har jeg... Og han kender jo også min chef. Så de har også lavet forretning sammen. Hvis vi skal lige omkring emnet igen, du har jo ikke... du er langt fra blevet slået ud af at prøve et nederlag. Nej, absolut ikke. Det er jo nærmest bare motiveret, der kan man sige. Ja, 100%. Jeg har fået nærmest mere blod på tanden. Ja, sådan virker det i hvert fald, når man hører det, synes jeg, fra dig. Ja. Og det er jo det, der er det interessante i det her, det er jo at komme ud og prøve det, fordi selvom man lider et nederlag, så slår det jo ikke en ud, helt modsat,
Du siger jo netop, du er blevet mere motiveret af det. Ja, men man er i hvert fald blevet mere styrket af det. Ja. Altså, at også alt det, jeg har... For den første virksomhed, du laver, der skal du lave alt fra scratch. Du har faktisk ikke rigtig forstand på noget. Du er faktisk bare en baby. Ja. Og så skal du lære at kravle og samle to klodser. Og så næste gang, så kommer man ligesom... Næste virksomhed, der bliver... Den første hjemmeside, du skal lave, den kommer du til at lave på ingen tid, hvor jeg brugte for eksempel 11 måneder på min virksomhed, eller slå rundt min hjemmeside. Ja. Fordi jeg skulle lære alt fra scratch, og min programmør aldrig tog telefonen, så jeg var nødt til sådan set at lære alt fra bunden, ikke? Hvor jeg ved, at jeg kan lave en hjemmeside på ingen tid nu, fordi man ligesom ved alting. Jeg skal ikke sidde og se alle YouTube-videoer, og ringe rundt, og så netværk jo alt. Det er fuldstændig korrekt. Altså, det er også derfor, det er så fedt, det du tidligere brugte, den formulering med, at det har været altså, en dyr uddannelse for dig. Men det har netop også været noget, som virkelig har kunne betale sig. Altså, de der 25.000 koster jo ingenting i forhold til den erfaring, du har fået på baggrund af det. Nej. Så ja, altså, jeg har også selv kunne mærke det der med, at man, altså fra jeg startede fik min første virksomhed, KiwiWare, til den, jeg har startet her for nogle måneder siden, der er der også sket meget i forhold til, hvad man virkelig ikke har nogen anelse om, hvad man skal til, at nu kender man faktisk alt det basale, som gør, at man kan starte noget op og drive det stille og roligt. Så det er mega spændende. Mega spændende snak, Oscar. Helt sikkert. Ja. Tak. Ja, vi vil da glæde os til at tage dig ind her om et par 10-20 afsnit, når du bliver millionær. Lad os gøre det. Eller måske har fået det er sjovt, du siger det med millionær, for jeg kan huske, at du snakker tit om, at I har optaget en video sammen, jeg to. Ja, det er jo min motivationsvideo. 6-7 år. Så det er faktisk en rigtig sjov historie, fordi en gang, da vi gik i folkeskolen sammen, så var det Afrika. Du synes næsten, du skal fortælle det, Oscar. Ja, men jeg har altid, du ved, mit største mål i livet, det er jo at, jeg ved ikke, om man kan sige, blive millionær, men i hvert fald at blive rig, ikke? Og så er nummer to, det kommer for børn, men den skal helst komme efter, ikke? Så hvis ikke jeg bliver rig, så skal jeg kræfte mig ikke af børn, det er stedet sikkert. men der kan jeg huske, at jeg har nok snakket så meget om det, at Nicolas her på et eller andet plan synes, at jeg skulle lukke røven, tror jeg. Så han sagde jo, at jeg aldrig nogensinde ville blive millionær eller rig. Ligesom, jeg ved ikke lige, om du prøver at køre mig ned et hul. Men, det, er jo, altså, det er jo i virkeligheden men der var en eller anden bagtanke ved det, ved jeg i hvert fald. Måske bare motivere dig. Det er jo virkelig den bedste motivation, man kan give. Det kan være, at du var meget langt fremme på det tidspunkt, og virkelig tænkte, om 20 år, så er den her video, den har virkelig gjort ham, formet ham. Det vi gjorde, det var, at vi gik ud foran McDonald's, og så optog Oscar. Vi har lige været på McDonald's, faktisk. Det var 13, ikke? 12-13 år, eller sådan noget. Og så optog Oscar en video af mig, hvor jeg så kiggede ind i kamera og sagde, Oscar Emil Hauritz Lindhardt Kvist Petersen, du bliver aldrig millionær. En lækker stemme, jeg havde dengang, sikkert. Det var det samme, du ligner også dig selv. Åh ja, det er klart. Men ja, det er sgu en meget sjov historie, synes jeg. Ja, det er det. Og jeg har taget den frem i nogle hårde perioder igennem mit liv, faktisk. Og det er faktisk ikke engang løgn. Hvor jeg lige har, du ved, lige set den, og så har jeg tænkt sådan der, den slipper han fandme ikke afsted med, den der. Nej, fedt. Altså, den får han fandme ikke lov til at vokse op med, og så bliver det aldrig til noget. Men jeg synes også, det er vigtigt at sådan gribe fat i, at selvom man, du ved, da jeg lukkede min virksomhed, så var det ikke sådan, at jeg bare startede på noget nyt. Altså, jeg erkendte også det der med, at du kan ikke bare starte noget for at starte noget. Du er også nødt til, altså... Det er bedre at få en idé, og så begynde på noget, og sætte noget i gang, i stedet for, at man tænker, jeg vil gerne være værksætter, jeg vil gerne være rig, og så går man bare leder efter et eller andet, man kan gribe fat i, og så bare prøve at lave en virksomhed ud af det, fordi så bliver det ikke rigtig godt. Nej. Det var egentlig det, jeg gjorde, altså til at starte med. Ja. At jeg ledte faktisk efter et eller andet, jeg nærmest kunne sælge, ikke? Jo. Og så uden at lave forarbejde, så skød jeg det bare i gang. Mm. Så. Helt sikkert det vigtige, det er også med, at man erkender, at man har lavet nogle fejl. 100%. Så det er bare, fordi det er der sikkert mange, der gør, der bare kaster sig ud i så mange projekter hele tiden. Ja, og det er meget vigtigt at vide sine svagheder. Ja. Altså, også at kunne erkende over for sig selv sådan der, nå okay, jeg er ikke særlig god økonomisk, og jeg har faktisk elendig struktur. Altså sådan som menneske for eksempel. Eller jeg er dårlig til at lade andre, hvad skal man sige, påtage sig opgaver for eksempel. Jeg er for eksempel ekstremt svært ved at stole på, at andre får lavet det, de ligesom skal lave. Ja. At lad os sige, vi havde alle sammen virksomhed sammen, og så skal jeg også, jeg kan jo ikke tage mig af alting, så alle tager sig af hver deres ting, så har jeg ekstremt svært ved for eksempel at stole på, at folk får lavet det,
Vi der, ligesom har aftalt. Den har også rigtig meget. Ja. Det kan du godt mærke. Jo, det kan jeg. Det at man vil ønske, man egentlig kunne få lov at lave alting selv. Og sådan, nogle gange må man også kende, men der er nogle personer, der... Det kan være, at Nico er meget bedre til at lave et eller andet i virksomheden, som, end du er. Og så må du også erkende, jamen så lad ham gøre det, i stedet for, at du egentlig bare gerne vil lave alting selv, for eksempel. Ja. Det synes jeg er vigtigt. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal gå videre til spørgsmål, eller om vi skal runde af. Nej, vi vender til spørgsmål til næste gang. Ja. Ja, fordi vi har nogle fede spørgsmål, men... Nå, til mig? Ja, vi er også noget, rimelig... Ja, vi er oppe på de gode 65 minutter. Så. Ja, okay. Så jeg synes, vi skal gemme spørgsmål til næste afsnit. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre, Oscar, om du har nogle ord her på falderebet, altså nogle råd, du kan give med på vejen, eller et eller andet. Jeg synes, det var meget godt råd, han gav dig sidst, men det kan ja. Være. Ja, jeg tror også, det var nok det bedste råd, ja. Fedt. Og så, ja. Det ved jeg ikke. Har du ikke et modelråd, Oscar? Et eller andet med, at man kan ikke modellere? Det er også mere sådan en infomodel. Nu fik vi jo godt råd lige før. Jeg tænker også med, at du er inden for modelverdenen eller eller andet. Altså, der kan man sige, der vil jeg nok sige, at noget jeg sådan gik op for mig, som egentlig gjorde mig ret deprimeret, det var, at alle jeg ligesom boede sammen med i Sydkorea, og sådan, at du bor en masse modeller sammen, de var alle sammen i den overbevisning om, at de bliver den næste største mandlige model i verden. Altså, de bliver den næste, hvad skal man sige, Lucky Breeze, Blue Smith, eller hvad fanden han hedder. At de var sikre på, at de blev den største. Og det var den eneste ambition, de havde i livet. At de ville bare gerne være modeller, og jeg synes, det var helt sådan deprimerende, og sådan blev ved med at have, jeg havde faktisk nærmest sådan rimelig voldsomme diskussioner omkring, at man kan være så naiv og tro, at alle i huset troede, at de ville blive den næste store kanon, og hvor jeg også var sådan, jamen, altså på forsøg, hvor mange mandlige modeller der er, og det er meget sjældent, at der altså så mange store mandlige modeller er der heller ikke, så det er også sådan, det virker lidt sørgeligt faktisk, synes jeg, og at ens eneste ambition i livet, det er at være stor model, fordi at, ja, det kræver det ikke... På brygtighed opgiver det jo, ja. Og det var ikke dine ambitioner, eller? Absolut ikke, jeg gjorde det for sjov, og det har jeg altid gjort, nogle gange har det ikke været sjovt, men jeg har udelukket gjort det for at samle oplevelser og historier. Jeg har nogle gode historier. Fedt. Så ja. Jeg tror egentlig så småt, at det var det her for dette afsnit. Det har været en kæmpe fornøjelse at have dig med, Oscar. Tusind tak. Det var super, super fint. Meget hyggeligt, synes jeg. Med nogle gode anekdoter. Ja. Noget, som vi i hvert fald har grint lidt af, og også har lært en masse af. Jeg håber i hvert fald, at lytterne også har fået en del ud af snakken. Ja, det håber jeg også. Ja, vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I lytter med til dette 14. afsnit i vores podcast Fyraften. Vi ses igen til 15. på næste fredag kl. 15-16 stykker cirka. Kan I holde jer munter og have det rigtig dejligt. Hej hej. Bra, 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 bra. Skal jeg sige det? Skyd. Jeg kan sige, at vi begynder at blive. Fyraften.